De glemte piger er min syvende bog i rækken om Louise Rick. Og for første gang, så har jeg for alvor skrevet mig tilbage dertil, hvor jeg selv kommer, nemlig i Hvalsø. Og det der med, at man selv bliver mere sårbar, når man skriver, krydret med, at man bevæger sig rundt i nogle områder, man kender virkelig, virkelig godt, fordi da jeg var barn, der havde jeg heste, og så red jeg rundt i skoven, og jeg kender hele det der skovområde på Midtjylland virkelig, virkelig godt. Og det er jo selvfølgelig derude, man finder livet af en død kvinde. Min bog i England, jeg begynder at udkomme i England nu her, den kommer til december, og den kommer simpelthen først som e-bog. Og så går der ret lang tid, før den kommer som trygt. Og der tænker jeg, det er sgu lidt mærkeligt, ikke? Altså pludselig så er det det, som man lægger vægt på. Men det er deres prioritering at sige, prøv at det er så stort et marked nu, at vi prøver på at promovere her, og så kører vi i nogle måneder, hvor vi gør klar til den trygte lancering. Det synes jeg er ret interessant.